Jamen, så siger vi velkommen til Henrik med aftens sidste Lightning Talk, hvordan man laver en god village. Jamen, god aften. Jeg hedder Henrik Kramshøj, og jeg vil gerne tale lidt om det at lave en village på hackercamps. Og vi er på hackercampen The Camp. Vi har en kæmpe village herude. Der er nogle andre, der har en kæmpe village hernede med en masse telte. Og vi kan super godt lide at tage på de her hackercamps, fordi det er rigtig, rigtig sjovt. Men det er endnu sjovere, hvis man har de rigtige ting med, hvis man får en god oplevelse. Og derfor har jeg startet sådan et lille repository på GitHub. Jeg hedder Kramse, det hedder How to Camps. Inden på How to Camps, der har jeg startet med at lægge mine egne checklister ud. Det var det første dokument, jeg lagde ind i det repo. Det var sådan ligesom, hvad skal man huske, når man skal på camp? Og det virker måske sådan lidt fjollet, at man har sådan en generic checklist her. Og det var faktisk dårligt at tage den. Jeg skal måske hellere tage den, der hedder 2018 The Camp. Fordi checkliste 2018 Camp, det er jo så de ting, jeg skulle have med på den her camp. Og det er en god, lang liste over alt muligt. Nu er jeg også sådan et luksusdyr, og jeg skal have en skærm med. Jeg skal også have tastatur og mus med. Og mousepad, fordi hvis man sidder med sin mus uden mousepad, så er det elendigt på sådan nogle havebord. Man skal have nogle forlængerledninger med. Man skal måske have en elektrisk kedel med, så man kan lave noget kaffe. Man skal have et sovetelt med. Og så er der sådan en ting som det, der står øverst her under personal. Og det skulle man mene, det er selvfølgelig noget af det første, man skal huske at tage med. Men det var faktisk en ting, jeg var ved at glemme. Jeg havde pakket alt andet, gik min checkliste igennem og så, at jeg manglede sleeping bag. Og derfor har jeg lavet de her checklister, for at specielt dem, der ikke har været på camp før, kan få en god oplevelse. Og det, jeg så har gjort den her gang, og som jeg gerne vil snakke en lille smule om nu, det er det med at lave en village på hackercamps. Fordi når vi har vores hackercamps, vi sætter vores telte op, så vil vi også meget gerne sidde og hacke med andre. Vi vil også meget gerne have andre komme og besøge os. Så der laver vi ofte det, der hedder villages. Og en village er det, der står beskrevet her. Det er sådan en slags gruppe teltlejer. Nogle kender det fra Roskilde Festival. Der har de nogle andre formål. Der har de nogle andre ting, de skal. De skal leve bumset måske, eller ikke leve bumset. De skal have noget tun med. De skal ikke have noget tun med. I vores tilfælde, der har vi nogle særlige krav til vores hacker camp villages. Og det er noget, der er specielt for dem, der er nye. Det kan vi se, når vi kommer sådan nogle steder som Bornhack, som er her i august. Jamen, der var en masse, der dukkede op, havde lejet et telt, og så havde de deres egne telte med, de havde sovepose med, de havde måske fuldt sådan en checklister, som jeg havde lavet, men de havde glemt alt til deres camp, til deres village. Så det vil sige, de manglede altså en masse remedier, de manglede telte, de manglede power cables, og det her, hvor jeg så gerne vil lave et dokument i open source ånden, hvor jeg skriver nogle pro-tip ind. Og det er for eksempel sådan en pro-tip, som at man sørger for, at der, hvor man får strømmen ind i sit telt, der sørger man for, at man måske har noget jord. Sådan som man altså får fasttømret sin jord til de elektriske ting, man har med, så det bliver godt og sundt og fornuftigt. Og tilsvarende længere nede, når man så kommer til netværkstingene, jamen så skal man selvfølgelig sørge for at have et langt Ethernet-kabel med. Der er rigtig mange, der måske har deres laptop med, de har måske wireless access points med, det skal man ikke sætte op på camp, så det kan man godt lade blive hjemme. Det står der derfor ikke noget om på den her, men man skal have nogle switcher med, man skal have nogle kabler med, og så skal man altså også nå fra det telt, man nu har lejet, og så de 30 meter eller 50 meter over til et sted, hvor man kan kable sit Ethernet. Og det kabel skal man altså huske selv at have med. Og så er det sådan lidt sjovt, fordi at et par steder i det her dokument har jeg også lige puttet sådan ind, at hvis man nu tager nogle ekstra lange kabler med, altså et par stykker, så kan man låne dem ud til andre og skabe sig nye venner på den måde. Man kan også, hvis man er lidt grov, kan man jo sælge dem til andre. Man kan sælge dem for kostpris, man kan sælge dem for lidt over kostpris, så har man betalt sit eget kabel. Sørg for at have en god Ethernet switch med osv. Det er nogle af de ting, jeg prøver at skrive ind i det her dokument. Men når nu det er open source, og det nu er GitHub, og I er en masse mennesker, der også laver camps, så kunne jeg super godt tænke mig, at I også kom med jeres gode tips. Når I har lavet camp nede bagved, hvad for nogle ting tænkte I så specielt på, da I lavede campen? Hvad for nogle ting har I taget med, som gjorde, at campen blev super lækker for jer? Hvis vi holder camps om vinteren for eksempel, så laver vi meget ofte et gulvtæppe, hvor man ikke må gå med sko. Og det kan jeg se, det har I lavet nede i jeres camp hernede, syd for huset. Og det er super, super fedt, fordi så kan man gå med bare tæer om vinteren eller strømpesokker ind på et godt gulvtæppe, og så stiller man skoene udenfor. Så nogle ting kan være rigtig, rigtig gode at få ned i et dokument på den her type. Og hele det her repository, det er selvfølgelig under en fri og åben licens, hvor alle kan bruge det, genbruge det, mixe det. Og det vil jeg gerne være med til, at vi giver til dem, der skal på camp for første gang. Der er også noget med, hvad for noget udstyr skal man have med til at sidde. For eksempel med stole, der vil jeg anbefale, at man tager rigtig mange stole med. Jeg vil anbefale, at man tager camping-style stole med.
Der er ingen grund til at tage rigtige stole med. Det er sjældent, man har behov for sin kontorstol. Men altså, en god campingstol er rigtig, rigtig godt, hvis man skal sidde en uge. Det er super godt at have campingborde, der kan folde sammen. Det er super godt at købe de der self-inflating mats. Nu ved jeg ikke, hvad I foretrækker, men jeg foretrækker sådan nogle, der selv puster sig op, og som kan genbruges. Og hvis vi går i Harald Nyborg og kører den billigste blå PVC-befængte klamme madras med indbygget motor, som kan bruges én gang på et gulvtæppe i et villahus, og sætter den ud på en græsmark, eller tager endnu værre, tager den ud om dagen og lægger på græsmarken, så punkterer den altså inden for et par dage, hvis den overhovedet holder tæt fra første aften. Vi har været igennem så mange af de der madrasser, så det vil jeg slet ikke anbefale folk at købe mere. Jeg har også skyndt mig at smide nogle ting ind i forskellige kategorier, så en ting er, hvad man skal købe, hvad man skal medbringe, hvad man skal sørge for at have på plads, før man kommer. Men når man så også kommer on-site, der har jeg i hvert fald nogle gode tips til, hvad skal man gøre først, hvad kan man gøre for at gøre det nemmere for sig selv. For eksempel kommer man jo typisk med en varevogn eller en lastbil. Vi har en trailer fyldt med ting, da vi kom hertil. Vi havde sådan en pæn bunke udstyr, og der gør det altså livet meget nemmere, når man bærer hele den bunke ind, at man så lige smider teltene og det, man skal bruge først i den ene bunke, og det, man så skal bruge sidst, det ligger sådan dybt nede, fordi det nytter altså ikke at skulle begynde at hive kablerne frem til skærmen, hvis man skal bruge teltpløkkerne, og de ligger nederst i bunken. Så lige sådan nogle små ting og små tip, det gør i hvert fald for mig, at det bliver lidt nemmere at lave camp. Og så får man en bedre start på ugen. Og jeg har også begyndt at købe sådan nogle strips, som er genoplukkelige. Så det vil sige, at man kan altså sætte en strip på, og så ved vi alle sammen, at den sidder forkert. Men så kan man åbne den igen og sætte et kabel mere ind. Man kan åbne den igen og vende den om. Man kan åbne den igen og sætte den rundt om et andet øje, fordi det passede bedre. Og sådan nogle små ting, det gør altså livet meget bedre. Der er også sådan nogle små tips som at lave en indgang. Det har vi gjort med en pavillon herude, hvor der simpelthen er en indgang, man går ind igennem. Man har en naturlig vej fra haven og ind til indgangen og hen til teltet, så man kommer rigtigt ind og føler sig velkommen, når man kommer på besøg. Vi har et whiteboard med, vi har skrevet velkomsthilsen på. Fået Patrick, den unge, til også at skrive på den der. Og det er sådan nogle ting, der gør, at folk bare har det lidt rarere. Når folk kommer ind i jeres lejr, så er det meget godt, at man ikke vader lige ind i ryggen af nogen, der sidder. Det er heller ikke rart for dem, der sidder, hvis der kommer en masse mennesker hele tiden op i ryggen af dem. Hvis vi er på de rigtig store camps, hvor vi har køkken, hvor vi har et hjørne af det store telt, vi har lejet, vi har måske lejet sådan 6x12 meter telt, jamen så laver vi køkken i en af de fjerneste hjørner væk fra indgangen, fordi vi har ikke lyst til at give hele lejren mad. Der skal gerne være mad til os selv hele ugen. Det er røvsygt at skulle ind og handle. Så derfor lægger vi teltets køkken sådan lidt væk fra indgangen, så vi ligesom kan mærke det af om aftenen. Man kan mærke nogle områder af, så der er gæsteområdet her, og der er hackområdet her. Så kan man lade sin iPhone, man kan lade sin telefon og sine dimser ligge, uden at de bliver stjålet. Ikke fordi det bliver stjålet meget, men det er måske meget rart at have en lille smule privat på sådan nogle lejre der. Så der er nogle gode tips til, hvordan man... synes jeg i hvert fald, kan få en bedre lejr. Og jeg håber, I har en masse gode tips, I vil smide ind på. Til at starte med, må I meget gerne gå ind og læse den, og sige, om det er fornuftigt, eller tåbeligt, eller almen kendt viden. Jeg snakkede med dig, Carsten, om at lade bygge lejr, og jeg tør ved på, at du har nogle gode tips. Så jeg tror, vi bestikker dig med et par øl, og håber, du kan komme med nogle tips der. Nede i bunden, der er der også en teardown, og der står ikke ret meget andet end at, just don't be a dick, don't leave a mess. Og en af de vigtigste ting, som jeg har oplevet og observeret på de her store hackercamps, bare ved vores egne camps og villages, men også når man er ude og være frivillig på forskellige store camps, det er, at hvis ikke man kommer af med affaldet løbende, så har man sådan en bjerg af nogle sække, og de sække skal man så af med på den sidste dag, hvor alle andre skal af med deres affald, så der er overfyldt henne ved affaldsopsamlingen. Så lader man det bare stå. Det er der en masse, der gør fra de der camps. Så skal man køre rundt i sådan en golfvogn. Det gjorde jeg nede på en stor hackercamp. Og køre det frem og tilbage 5-10 gange med en hel vognladning med affald fra forskellige villages og camps, som folk bare havde efterladt. Og det er altså dårlig stil i hackermiljøet, fordi man har nogle eventfolk, man har noget staff, der har knoklet for at gøre det til en god uge. Og når de så er helt færdige og næsten kan puste ud, så skal de gå og samle affald fra folk, der har været nogle idioter. Så det må jeg også godt være med til ligesom at hjælpe til at sige til andre og sørge for, altså der skal ikke bare ligge cigaretskodder, der skal ikke bare ligge alt muligt dåser og ting og sager, og sørge for at komme af med det undervejs. Vi har altid startet, det står også i det her dokument, vi har altid startet en pantpose og en skraldepose med det samme vi kommer, og det er altså en rigtig god idé. Det var hvad jeg havde at sige, jeg ved ikke hvor lang tid jeg har brugt.
Nå, det var ikke så lang tid. Men jeg håber, I vil gå ind og finde det. Kramse, GitHub og så How to Camps. Og kom gerne med idéer til andre ting, der skal ligge sådan en velkomstmappe til camps. Nogle spørgsmål? Jamen lad os give Henrik en hånd. Yes.